Hej og velkommen til nummer 2. Den her gang er det med en helt ny game, som jeg ikke har lavet. Det var der i forvejen, så nyde godt terrasse og nyde dagens udsigt. Ja, jeg kan ikke engang huske, hvad den sætter. Min far har lavet den. Den er ikke død. Desuden er jeg heller ikke 18 år. Jeg er bare 10. Det skal jeg ikke have fortalt. Der vil jeg huske det. Jeg gider ikke have folk høre, hvor mange år man er. Ja, så ved de bare, hvor hvilken år man skal søge på og alt det. Det skulle jeg ikke have sagt. Undskyld, men der vil jeg huske det. Hvordan gør man det der? Det er cool. Der S. Det var S, jeg skulle trykke på. Den rødder. Ja. Det gider jeg ikke, Laura. Wow, det. Det må du selv. Jeg gider ikke. De kunne godt gange derovre. En mand. Jeg skal se flere ud. Laura, du kan bare hente... ja, det var i gang. Laura, det var så klar. Den er ved at græde. Hvad med ignorer? Ignorer det, hvis I kan høre det. Det gider kanonen. Siger, ej, hvor er det barnligt. Han har en lille søster derhjemme. Han er ikke ene barn. Det hører nogen at sige. En soldat derinde. Nu går han også til angreb.